Regeringen og sundhedsmyndighederne for at tage stilling til, om det, der hedder spyttest, skal bruges i kampen mod spredning af coronasmitte. I går fortalte vi, at flere danske producenter af spyttest forgæves har forsøgt at komme i dialog med myndighederne om at få testene på markedet. Spyttest er, ifølge producenterne, sikre, billige og klar til brug. I dag er opfordringen fra både partier på Christiansborg og fra erhvervslivet, at myndighederne skal se at få taget spyttest i brug. Så står den og ryster her i et kvarter. Firmaet Eurofins har et af de laboratorier, der tester det offentliges PCR-prøver. Det er simpelthen prøven, der kommer ud fra de hvide telte. Samtidig har de udviklet en spyttest, som de mener mangler i det offentlige testprogram. Men hvor sikker er de her test? Jamen, vi tror, den er rigtig, rigtig sikker. Vi har jo testet den på grupper på måske nogle 100 stykker og fundet fuldstændig overensstående resultater med vores almindelige PCR-test. Og så har de et konkret forslag til, hvordan spyttestens følsomhed kan valideres. Vi tager jo prøver hver eneste dag i stor antal i de hvide telte, som man sådan populært kalder dem. Og der kunne man jo bare køre i en periode parallelprøver, hvor man både tog den almindelige halsesvæld, PCR-test og så tog en spytprøve. I går fortalte 2 andre danske producenter af spyttests, at de forgæves har kontaktet myndighederne for at fortælle om deres produkt. Der bliver lagt beskeder, men der er ikke rigtig nogen, der vender tilbage på det. En lille katastrofe. Altså, vi kunne have stået i en situation, hvor vi kunne have testet mange flere personer. Og tiden er ifølge Dansk Erhverv inde til, at myndighederne aktivt søger efter nye løsninger. Hvis vi virkelig skal masseteste danskerne for at få genåbnet Danmark, så er spyttest nok den nemmeste måde at gøre det på, sandsynligvis også den billigste måde at gøre det på. Debatten om spyttest kommer samtidig med, at regeringen fremhæver netop testning. Hvor vi jo kræver det af de brancher, de landsdele, de dele af samfundet, som kan åbne, at vi også kræver, at der skal altså være test 2 gange om ugen. Som det vigtigste værktøj til at kunne genåbne samfundet igen. Potentialet er jo kæmpestort. Derfor opfordrer partier på tværs af Folketinget i dag regeringen til at sætte gang i at undersøge, om spyttest kan blive en del af Danmarks testprogram. Dels fordi det er hurtigt, det er langt mere skånsomt end det der med at få en pind langt op i næsen, og så er det ikke mindst også markant billigere. Det er super ærgerligt, hvis det er sådan, vi overser forslag, som faktisk kan bruges til noget fornuftigt. Sundhedsministeriet oplyser, at virksomheder, der laver spyttest, kan søge om at blive en del af det offentlige testprogram, hvis de sender en ansøgning til Region Midtjylland, der står for udbuddet. Vi har her 8 maskiner, og de kan producere 100 prøver hver halve time. Men Eurofins så gerne, at myndighederne havde gjort meget mere for at fortælle om den mulighed. Vi er klar, og vi er parate, og vi vil rigtig, rigtig gerne hjælpe, hvis de rækker hånden ud til os. Vi vil gerne have spurgt Region Midtjylland, som står for udbuddet af kviktest, hvorfor den ikke har gjort mere for at fortælle producenterne af de her test om mulighederne. Men regionsrådsformand Anders Kühnau kan ikke stille op til interview, og det har sundhedsminister Magnus Heunicke i øvrigt heller ikke ønsket at gøre. Med hjemmearbejde og hjemmeskole i lange perioder